What up boys, og velkommen til, hvad der formentlig bliver den første FIFA. Fuck, jeg sagde forkert. Oh wow. Velkommen tilbage til, hvad der formentlig bliver den første FC24. Det var ikke engang planlagt, at jeg skulle sige det forkert. Det var oprindeligt mig, der stadig ved at lære det. Men ja, FC24 er selvfølgelig ude, som vi alle sammen ved. Det har faktisk været ude i en uge, hvis man har early access. Men jeg har først lavet videoen nu. Ja, jeg er ikke særlig god til det der YouTube der. Jeg tænker, at vi bare lige lave en video for sjov. Det kan også være, at den her video slet ikke kommer op. Det afhænger egentlig af, hvad jeg får i mine packs. Fordi, mine damer og herrer, det er torsdag i dag, hvilket betyder, at vi har fået vores, vores rewards for Division Rivals. Så skal vi ikke bare lige starte med hurtigt at gå ind og claim dem. Og så kan jeg bruge lidt af tiden på at vise mit hold frem og sådan noget. Og lige fortælle lidt om spillet so far. Som I kan se, jeg har opnået rang 1 i 7. division. Jeg vandt de der 7 kampe, man skulle og så videre. Jeg var tæt på at rykke op i 6. division. Jeg manglede et par kampe eller et par sejre, hedder det. Men havde desværre ikke mere tid. Så ja, vi må nøjes i godsøjen med 7. division. Og vi kan se, hvad har vi her? En megapakke, en premium guldspillerpakke og 400 XP. Det er ikke dumt heller. Så sådan her, hvad vi får her. Der får vi 2 megapakker og 2 premium guldspillerpakker. Der kan de bare ikke handles. Og den sidste, den vil være den med coinsene. Der får vi 12,5 kodo. Og så en megapakke, som ikke kan handles. En premium guldspillerpakke, som ikke kan handles. Det er svært lige pt, fordi man vil rigtig gerne have coins. Så jeg er mest tempted til faktisk nok at tage den her. På den anden side, man kunne også tage den her. Hvor man får lidt coins og de her pakker samtidig, men selvfølgelig der er flest packs i det her, og vi skal jo gerne åbne nogle packs i dag. Så ved du hvad, fuck it, vi går med den her. Mest af alt bare fordi, det er sjovt at åbne packs, og det er mest også alt bare fordi, nu optager jeg det til YouTube, så der skal selvfølgelig gerne være lidt bedre rewards. Så ja, 400 XP får vi også oven i købet, desværre ikke lige nok til, at jeg kan nå at få mit næste rank, så jeg kan åbne op for lidt flere packs, men sådan er det. Som I kan se, ja, jeg var meget tæt på, desværre. Lige at nå en shaded div, men sådan skulle det ikke gå. Lad os til gengæld lige hurtigt tage et kig på det her. Det er ikke engang fordi jeg skal sidde og spille jeres tid på det. Det har vi sikkert lyst til at sidde og se det, så er det helt fair. Jeg tænker bare, at det kunne være, at der var nogen, der havde lyst til det. Så mit hold, mine damer og herrer, det jeg har spillet med, og det er lidt nok en ændring fra hvad I ser fra mange andre YouTubere, men det er sådan her, mit hold ser ud. That is it. Vi har hende her, Nadotje, på mål. Det var egentlig bare fordi hun var højt rated, jeg havde hende i klubben på låst, så jeg var sådan lidt, ja, yeah, sure, hun er fin nok. Og så har vi selvfølgelig også en kvinde på målet, så vi opfylder lige selvfølgelig en kvote der, let's go. Så har vi Rhys James igen, jeg packede ham, smed ham ind. Vi har Guardiola, som jeg faktisk var ude at købe selv. Det er nok en af de eneste spillere, jeg sådan rent faktisk har købt, men han er fucking dygtig. Også bare lige, hvis jeg skal være helt ærlig at sige, altså min målmand, hun er super fin. Rhys James, han er fantastisk ude på højre bakken. Man kan godt mærke, indtil videre, i hvert fald lige i starten af spillet her, der synes jeg ikke, pace er så vigtigt igen. De der 80 pace er rigeligt til at følge med, også fordi han har den her Playstyle Plus, som egentlig er, at den øger hans maksimale hastighed for pres under spurt og forbedrer markant overgangshastighed fra pres til spurt. Så det er det her med, hvis han rent faktisk skal ind og lige pludselig takle og løbe om kap med en, så kan han godt følge med. Det kan man tydeligt mærke in-game, og udover det, så er hans andre stats jo bare fuldstændig fænomenale. Så har vi Matip, som jeg prøver at lave det her lille sjove upgrade med. Jeg fortalte det også på podcasten. Jeg lavede Evolutions med ham. Købte ham ret billigt, og tænkte, vi smækker ham sgu ind i en Evolution, og hans kort er fuldstændig fantastisk. Han er virkelig, virkelig, virkelig en chef at have nede i det forsvar. De der 194 cm også er, ja, de kan tydeligt mærkes i hvert fald. Og som sagt, det samme med Guardiola her. Han er ikke så høj, men han er lynende hurtig, og han skubber bare alt og alle af bolden. Altså, han er virkelig en komplet forsvarsspiller for mig, så ham har jeg også været glad for at bruge. Alex Moreno, jeg skulle bare bruge en hurtig venstreback, så det blev ham. Der er ikke så meget at sige det, men han gør det fint. Vi har igen videre til mange andre spillere. Jeg har pakket Pierre-Emil Højbjerg for eksempel. Igen, jeg pakkede ham. 55 pace, det kan, igen, man kan ikke mærke det in-game. Jeg synes overhovedet, man kan mærke det in-game. Og det er ikke engang, fordi han har en eller anden syg playstyle plus eller sådan noget der. Men han føles mindst som 65, måske 70 pace eller noget i den stil. Jeg synes slet ikke, han bliver sat så nemt. Og han er faktisk en kæmpe chef at have nede på den defensive midtbane. Han kan stærkt anbefales herfra, hvis I skal bruge en billig CDM. Thiago pakkede jeg også. Så igen, jeg har bare smidt spiller, end jeg pakkede, fordi jeg har ikke haft særlig mange coins, så det har egentlig været så nemt. Thiago, han har været en fornøjelse at bruge. Han har scoret rigtig mange mål, for man kan se 11 mål og 11 assists på 22 kampe. Er fuldstændig crazy for en center midt i den her formation her. Men han er simpelthen over det hele, og han spiller vanvittigt godt. Så der er ikke så meget at komme efter der. Vi kan se Højbjerg stats bare lige for en god ordens skyld. Og Lucas Paqueta har også gjort det super, super fint. Igen en spiller, jeg pakkede 28 kampe, 8 mål, 6 assists. Har gjort det meget fint. Jeg er også meget tilfreds med at bruge hans kort. Og så har vi min front trio her. Leon Bailey var jeg ude at købe, så jeg egentlig bare kunne prøve at lave den her upgrade på ham igen gennem Evolutions.
Han er en fin spiller. 24 kampe, 10 mål, 9 assists. Det er ikke noget fuldstændig vanvittigt. Faktisk er Thiago stats bedre, som I kunne se før. Hvilket er lidt vildt et eller andet sted. Men Bailey er bare sådan en god spiller. Han har mange af de her pre-assists, vil jeg kalde det. Hvor jeg egentlig bare... Altså, han får bolden ude på kanten. Han løber afsted. Og så spiller han den ene til en på midten, som så får assisten. Som jo så tit plejer at være sådan en som Thiago for eksempel. Eller sådan noget. Så det tæller selvfølgelig også lidt op for Leon Bailey. Han er bare en fin spiller. Der er ikke så meget at komme efter der. Vi har vores venstre midt, Gabriel Martinelli. Endnu en spiller, jeg pakket. 21 kampe, 10 mål, 10 assists. Meget, meget fine stats for en kantspiller her også. Og han er et fucking beast at bruge. Vi kan også se, når hans playstarts her, de er alle sammen super, super fine. Noget boldkontrol og så videre. Lidt fysik også. Blandt andet den her, den her rullige fødder her. Ja, det kan man godt mærke, når han sætter i gang. Det siger bare, pium, så han løbet. Og så har vi selvfølgelig the main up front, som jeg også var ude og købe. Det er Alexander Isak. 20 kampe, 28 mål, 13 assists. For 5,5K, han er fuldstændig crazy, Alexander Isak her. Jeg havde ham også, jeg har brugt ham de sidste par FIFA'er faktisk, som min starter striker. Og det var ikke engang, fordi det var meningen, jeg tænkte, jeg skulle gå efter ham den her gang. Jeg så bare, han havde en fin pris, han havde et godt kort. Så jeg købte ham, og han er så vild, men han sparker ind med venstre og højre, det er fuldstændig ligegyldigt. Det er fuldstændig ligegyldigt, altså han sparker ind lige meget hvad, og han kan lave skills. Han er okay hurtig, han er rigtig, rigtig høj, så han er bare svær generelt at skubbe bolden, så han er ikke normalt sådan den helt stærkeste. Men igen, man føler også, at man kan komme lidt længere med de her guldkort nu i starten selvfølgelig, fordi det er ikke de vildeste kort, man møder heller. Men stadig, generelt, det var bare lige mit hold for at vise det frem her en gang. Jeg har været fuldt ud tilfreds med det so far. Ikke så meget at komme efter der, men der er selvfølgelig nogle spillere, der skal upgrade, specielt hvis vi pakker noget godt nu her. Og det er også derfor, jeg igen var sådan, at jeg gad godt have coinsene faktisk, fordi så kunne jeg egentlig direkte gå ud og upgrade det i stedet for. Nu er jeg jo lidt tvunget til at pakke noget godt, kan man sige. Men det skulle nok være hende af keeperne, jeg skulle udskiftet mest af alt, bare fordi jeg skal have en, der er Premier League. Alex Moreno synes jeg egentlig er fin, men Lucas Paqueta kunne måske være et bud til en upgrade. Og også Leon Bailey ud på højre kanten, gad jeg egentlig også godt upgrade. Men ellers så er jeg egentlig meget tilfreds, og vi kan også se nogle af de spillere, jeg har på bænken. Altså Chiesa har jeg pakket first owner, så han er også fin at smide ind. Vi har Beto pakket jeg også en rigtig, rigtig, rigtig god super sub. Har man da sikkert mange, der har oplevet at give dem problemer. Og så har vi også nogle spillere, jeg pakket, som for eksempel hende her Hegerberg, som åbenbart har en bug, at hvis man har hende på holdet, så kan man ikke gå ind i en kamp. Det vidste jeg ikke før i går aftes, så jeg troede, EA-serverne var nede, indtil jeg fandt ud af, det var fucking på grund af hende. What the fuck, man? Og ellers så har vi nogle decent spillere all around. Vi kan se Sané for eksempel også, er en, man også kunne smide ind faktisk. Jeg ved ikke engang, for jeg ikke har ham på bænken. Og sådan en rigtig, rigtig god super sub. Så alt i alt, det her er mit hold, og jeg er rimelig godt tilfreds med det. Hvad jeg også er tilfreds med, det er, at vi selvfølgelig skal ud og åbne nogle af packs, så skal vi bare få gjort det. Og tak til jer, der har siddet og set. Bare lige sådan mig at vise mit hold frem og så videre. Generelt mine tanker omkring EAFC 24 kan I også høre på podcasten. Vi har faktisk lavet en timestamp til det, hvis I har lyst til at gå ind og høre det der, så der er no problem der. Og lad os bare springe ud i det. Vi har to premium guldspilpakker, vi har to mega pakker. Så det her er officially min første FC 24 video og min første pakkeåbning i år, kan man sige. Min første rewards også. Det er det første af alting i år. Og vi åbner den første. Hvem får vi her? En amerikansk keeper. Det kan umuligt være godt, men det er sikkert en eller anden kvinde. En 84 rated Bigsby. Selvfølgelig er det det. Selvfølgelig er det. Når man ser USA, så ved du bare godt, at så er det højst sandsynligt en kvinde. Vi får faktisk også en lille chi Kamavinga her. Går han egentlig for... Han går for en lille smule, ser det ud til sådan 5-6K måske. Det er faktisk slet ikke så dumt igen. Også en fin spiller at have liggende, men udover det er der ikke det helt store her. Så lad os bare hoppe videre til næste pakke. Vi prøver lige at mixe det op en gang her, tænker jeg. Så lad os tage megapakken den her gang. Come on, EA, show us what you got. Croatian, CDM, er det Brozovic? Det er Brozovic, og mig har faktisk pakket én gang. Og spørgsmålet er, om jeg har ham som låst i klubben, det håber jeg faktisk ikke. Fordi så skal vi til at discarde med, det vil være lidt nederen allerede i starten at discarde så mange kort. Men lad os nu se, vi har en Dries Mertens, så også vi har en Ake. Wow, det er faktisk et rimelig fint kort, han har der. Men ellers ikke det helt store. Victor Claesson, selvfølgelig, manden. Og hvad ellers? Skal vi lige hurtigt se? Jeg håber virkelig, virkelig ikke, at han er låst. Please. Oh, thank god. Okay, nice. Hvad med Lanzini? Ja, tak. Okay, cool. Let's go, vi hopper videre til premium guldspillerpakke nummer 2. Igen, kunne vi ikke bare lige få bare lige et eller andet lille lækkert her?
spansk angriber. Er det Morata? Er det Morata? Er det Morata? Det er Morata. Det er selvfølgelig Ratata. Alvaro er foran. Okay, 3 fish rated. Det er stadig fine nærkspiller. Vi får det sådan okay højt rated her. Vi får en Sebastian Allaire. My fucking guy, selvfølgelig. Og hende her, hun ser da godt nok, hold da kæft. Hun har pace. Spændende. Ellers, that's it. Jeg har åbenbart Morata i låst. Oh nej. Oh nej. Oh for fuck's sake. Fuck. Jeg havde ham allerede, og han var låst. Det er lidt træls. Det er lidt træls, det vil jeg gerne indrømme. Men med det, så har vi en pakke tilbage. Igen, som jeg siger, please, kunne vi ikke bare lige runde af på et eller andet banging? Portugal. CM. Okay, det var... Eller hvad? Bernardo. Fucking Bernardo Silva, boys. Come on. Hvor er det fuldstændig vanvittigt. Hvor er det fuldstændig sindssygt. Let's fucking go. 8 fish rated Bernardo Silva. Jeg ved ikke engang, hvor godt hans kort er, for det ser ikke engang fysisk. Han må mene 8 fish rated. Han har 69 pace, 69 fysik. Han har 2 stats på sit kort under 70. Og han har kun 1 over 90 og kun 1 over 80. Hans kort ser jo fuldstændig shit ud i forhold til hans rating egentlig, hvilket er fuldstændig vanvittigt, for han er jo sindssygt i virkeligheden også. Men sindssygt, 8 fish rated Bernardo Silva. Ja tak, fik vi ellers et eller andet godt, der ligger over i dubletter? Desværre ikke, vi fik en mega nice bold, oh, okay, what the fuck. Men ja, vi fik en Malcolm her, ham tror jeg har i Lowe's, det har jeg. Og vi har Henderson, okay, fint nok. Men den der Bernardo Silva, ja tak, han kunne low-key godt gå direkte ind på mit hold. Sådan low key, nu kan vi prøve at bruge ham i hvert fald. Det er, man kan også sige, ja, det er fordi han går engang for særlig meget, fordi han er 8 fish rated, men hans kort er bare ikke super super godt. Han går for sådan, ja, 15-16-17k cirka. Men stadigvæk, jeg skal prøve at bruge ham i et hold, der er sgu ikke meget andet for. Jeg sagde, at jeg ville have upgraded Paqueta. Det kan jeg da få prøvet af nu i hvert fald. Så egentlig ikke, så er den helt dumt igen. Vi kan se, vi har ham lige her, Bernardo Silva i Chak. Get in my team. Lad os lige prøve at tage et kig på ham igen her. Lad os se, han har noget Playstar Plus, kan jeg se. Han har, teknisk boldkontrol. Nå en endnu højere hastighed ved udførelse af kontrolleret spurt og udføre meget mere præcise brede vendinger under dribleture. Nice. Passer også meget godt til hans spillestil i virkeligheden, kan man sige. Det ser ikke helt dumt ud. Glæder mig til at prøve at bruge ham. Officielt ny mand på holdkortet. Ja tak. Og med det, mine damer og herrer, så var det faktisk også det for den her video her. Det var egentlig igen bare lige mig, der ville vise det frem, fordi why not? Jeg synes, det var lidt hyggeligt, og jeg håber også, at I har synes, det har været hyggeligt at se med derude. Det vil selvfølgelig gøre at hoppe ned og smide like på videoen, subscribe, hvis I ikke har gjort det nu, mine damer og herrer. Der kommer flere FC24 videoer jeres vej, så glem ikke at vente på det. Tjek imod, når det kommer, og alle kan sige en tak for jer alle sammen. Peace out.